Merry Christmas! Hej alle sammen, og velkommen. Jeg føler lige, at jeg er fucking dum, mand. Jeg tænkte, hvad fuck gør jeg? Jeg har stået og undersøgt det her i snart en time eller sådan noget. Tror jeg faktisk. Nej, seriøst, har jeg lige siddet og brugt en fucking time på det her? Nå, men jeg har endelig fundet ud af, hvor det fuck det er, vi skal hen. Og det værste ved hele det er, at det eneste jeg gjorde, det var at ringe til Lester. Det skulle vi fucking bare have gjort, og jeg undskylder, hvis der er nogen derude, sidder og råber, du skal fucking bare ringe til Lester. Jeg vidste ikke. Men ja, nu kan vi i hvert fald derhen. To sekunder, jeg skal lige hurtigt ændre på noget. Sådan. Og så, når vi har gjort det, så må vi lige se, om den så går i gang med en mission. Og hvis den ikke gør, så ved jeg godt, hvad vi skal. For satan. Jeg troede lige, jeg kunne undvige det der. Det gik også meget godt ind til den palmetræ. Jeg skulle godt forstå det der, egentlig er den der bank der. Den skulle lige rense sønder. No. Undskyld. Den, jeg kan godt se den her. En. Godt forstå det her. Der har jeg ventet for lang tid. Vi skal... Hey Les, getaway car's in the garage. Excellent. I'll let the others know we have everything we need. We'll meet at the strip club. Fuck, det er en god bil. Jeg kan bedre lige den anden, vi får hende fra den der græsse. Der tager vi lige hurtigt hen. Hurtigt, ja. Og skal vi se, om vi kan få den, og så tune den. Jeg kan ikke... Oh shit. Jeg kan ikke huske, hvad det er for en. En dag på job. Kunne forestille jer et job, hun skulle rundt og sparke for os biler. Det kunne fandme være sjovt. Ej, vi tester lige om din bil går på buler og skager. Hey! Tak, Søren! Det kunne være sjovt at sådan ringe til en taxi og sige, hey, jeg har faktisk ikke brug for dig. Det ville bare være mærkeligt. Er det ikke den her? That is the fucking nice car. Nej. Den er fin, men Not what I'm searching for. En hammer. Prøver vi det næste, altså.
kigge dem lige igennem. Indtil vi finder den. Nej, det er heller ikke den. Er vi ikke bare glade i dag? Det er jo mega fedt, altså. Det er jo fucking snart jul! Jeg ser klar. Og ja, i dag der er det jo... Nej, det er heller ikke den bil. Der er det jo søndag. Den 3. advent. Så hvis I har lyst, så kan I skrive ned i kommentaren, hvad I har fået i adventsgave. Det kunne være hyggeligt. Michael giver vi... Så når vi finder bilen... Så får han den. Jeg ved ikke, altså... Jeg burde måske kigge ud for navnet dag, men altså... Jeg ved sgu ikke. Kom nu. Jeg tager den her. For den lyder sej. Det kan godt være grunden til at jeg valgte det. Fuck, jeg er god. Så vi prøver den her ind i en Los Santa Custom. Hvis vi ikke kan, så er det sur røv. Jeg ved godt, den her længe for hele tiden, altså. Hvis vi går op på den her. Jeg har lukket min bil. Vi gør det der. No way! Ej! Nu skal jeg tage dig ud af. Halsey. Det er jo Franklin. Der skal have den. Men nu ved vi, hvad den hedder. Det beklager jeg. Det er sgu lidt noget autisme. Så langt væk er han heller ikke. Jeg håber bare, han har en bil. Han er sikkert hjemme. Vi sætter lige... Så... Nej, okay. Over here. Det her om udgangen er. Det er lige der, jeg fandt den. Sådan ok hurtigt. Eller, ja. Den ligger helt andet. Fuck. Nej, nu er sådan at kalde mig ikke. Nej, faktisk. Jeg elsker dem, at de har deres egen bil, og dem kan du bare fuldstændig glad med, at der sker. Så får mig igen. Lige nu er jeg til at hænge hensyn til bilen. Det gjorde lidt den der varevogn. Jeg ved ikke, hvad vi skal blive med at køre ind sådan der. Tænke sådan der. Går sgu noget tid før den kommer. Det der er jeg jo aldrig gjort. You're an asshole, driver! Driver? Det tror jeg lige, han skulle øve sig i udtale. Det hedder Trevor.
Kan ikke lige fuck me in the ass? Fuck! Jeg ved bare ikke, at jeg kan nå den ned. Den her bil, den går helt i stykker. Lige før jeg brug for at tage noget. Så er det besøg inden, det var sandt til Kosti. Nu har den brudt sammen. Okay, what the f***? Okay. Fuck me! We're gonna try and show me who's boss. Okay, der var lige en trang person. Det er vi så, altså. Okay, nu ved jeg, hvad den hedder. Så nu skal vi bare lige runde lidt rundt. Indtil det kommer op. Og så skal vi hen og ændre den modified. Fuck, den er flot, den der. Den er fint. Der. Ja, I'm pretty sure. Giv mange penge, han egentlig har. Ja, han kan godt... Han har råd til det. Nærmest Los Santa Custom. Hvilken en test på? Hvilken en er nemmest at tage over det? Tror jeg den her. Bare sådan en slum kvarter. Ligner det lidt. Skal jeg bare betale en kæmpe regn? Forsigtigt som vi overhovedet kan. Selvom, altså man kan godt køre forsigtigt og holde flere i bund. Det er lige fordi, lige nu der holder den i bund. Nå, så skal jeg ikke betale så meget. Altså selvfølgelig, hvis jeg ikke kører galt, hvis jeg ikke kører galt. Så kan vi ikke lige teste. Så koster det mig mange ekstra penge. Det kan få meget, meget, meget smadret. Jeg skal opgradere alt. Smadret så hurtigt muligt. Jeg kan huske, at jeg gjorde det her med en anden bil. Så kunne jeg køre den meget, meget forsigtigt højt hen. Så der kommer hen, så kører jeg ind i porten. Jeg tror, jeg skal betale 1000 eller sådan noget. Det er bare sådan... Fuck. 100. There you go. All fixed. Det er ikke... der. Først når vi ikke kan lukke. Fanden er du godt ved hende. Nu må vi lige tage rundt og kigge. Hvad er det der? Så er vi jo virkelig...
måske en tur. Kan jeg overhovedet ikke huske, hvor det er henad? Upgrade. I won't even ask you what that's for. Serious stopping power right there. Der går totalt op. Du ri mi fa sol la ti. Du har. Jeg skal ikke klare det her. Skal det her. Den sej. Nej. Jeg vil gerne have en grøn. Har jeg jo tænkt på. Så det er lige med at finde den rigtige. Den der eller den der. Måske rød. Okay, red. Den her rød, ikke? Vi er også på at kigge nu. Den er fandme også fed. Det er at tage og... Hvad var det? Var det mat? Tag den her.
det har jeg så gjort. Og så tager den her secondary. Skal vi så ind og... Hvad er en anden farve? Ja, jeg tænker mig. Måske krog. Sand mat farve der. Jeg ved sgu ikke lige... Det er sgu svært. Vi kan også bare lade den være sort. Det må I sgu bestemme. Det kan I lige skrive. Det kan I klappe. Så fedest ud. That is fresh to death. Jeg ved ikke helt hvad det her er. That's it. Never forget about your suspension. Suspension. Ja. Turbo, selvfølgelig. One boost, you are good to go. Det er fælgen. Det er bare fælgene. Der er ikke nogen. Heller ikke. Nej. Bulletproof. Yeah. Even the police don't have these. Green smoke. Cost. Hvad er ved at se mig der? Ja. Yeah. Drenge og piger. Der er gået lang tid med det her. Vi prøver lige at gå ud og se om det er mit personal vehicle. Det er det sgu ikke. No shit. No. Det må vi finde ud af i næste episode. Frankel, han er i hvert fald glad. Han har fået en ny bil. Mike gjorde ikke, så som jeg sagde. Så det er jo synd for ham. Jeg vil gerne sige mange tak for den her gang. Ses næste gang. Hej.
ret i, som skete den der optagelse, der gjorde der for en lille mand. Det var, at lige pludselig så mig